I dag skal vi snakke om potentsfunktioner og potensvækst. Så potensvækst, ø, lad os lige først huske, hvad en potensfunktion er. En potensfunktion kan skrives som f af x lige med b gange x i a. Og, der kan man se, hvis der er, man bruger hatten, og der skal stå a bagefter, så laver den en sjov ting på a. Så det man skal gøre, det er lige at lave sådan en der, og så laver den, den der op, og så kan man skrive a. Sådan der fordi der findes et A-tegn med en hat på. Nå. Så potenser vokser, således, at en, uh, således, at en bestemt procentvis tilvækst i x-værdien, altså hvis vi ganger x-værdien med en k-værdi, og hvor k kunne være et eller andet 1 plus r, så at hvis der er vi ganger, hvis k var 1,20, så svarer det altså til at lægge 20% til, så vi gør, hvis vi gør x 20% større, ja, så vil det medføre en bestemt procentvis tilvækst i i y-værdien, og den er så k i og her skal vi se hvorfor. Så hvis der er nu regner øh, ud, hvor jeg indsætter, at k i -x bliver indsat her, og så bliver det altså b gange parentes k i -x det hele opløftet i a, potensregnereglerne siger, at det er det samme som at sige b gange k i gange x i og b gange x i det er jo den oprindelige funktion, så det vi skriver som f(x) så står der altså, når du ganger x-værdien med en k-værdi, så svarer det egentlig bare til at tage den y værdi du havde, og så gange den med, en, med, en, med k opløftet i a. Og tallet k, ligesom vi gjorde med eksponentiel funktion, så kan vi altså betragte både tallet k her som en procentvis addition, det vil altså sige, at vi gør x værdien procentvis større, så den kan altså forklare sådan her, ikke? hvor er x, så er den procentvise stigning på decimalform. Tilsvarende så kan jeg tilvækst i funktionsværdien, den der hedder faktisk en k i a'ene, og det er altså den k-værdi, vi lige har snakket om her, men opløftet i a' det kan betragtes som en procentvisningsstigning i det, at der vi kan se KA'ene, KIA'ene som 1 plus RY-værdien, og så bliver RY-værdien altså k KIA'ene minus 1, og KA, eller K var i sig selv 1 plus RX i A'ene. Så her kan vi altså se, at RY er lige med, øhm, jeg vil lige skrive her, sådan bare for at pensle det ud, RY er lige med 1 plus RX i A'ene, Ja, nu var den igen den der i minus 1. Så vi ser altså en procentvis en procentvis vækst er x i x-værdien medfører en procentvis vækst er y i funktionsværdien. Og det kan vi bruge til en masse sjov ting. Potensregression handler sådan set om at bruge en anden funktionstype til at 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 hedder det jeg ja, bruge en anden øh, hvad hedder det, funktionstype til en øh, regression. Så det er sådan set det samme før. Ikke? For eksempel så er en meget berømt potensfunktion, det er Keplers tredje lov, der siger, at alle planeter, der drejer rundt om det samme leme, de opfylder den her samme sammenhæng, som har den samme k-værdi. Så vi kunne have en masse forskellige planeter, for eksempel planeterne, der sejler om, drejer rundt om solen, og det her, det er sådan middelafstanden til, til det læme, det drejer rundt om, det er A og T. Er omløbstiden. Så er der den her sammenhæng. Øhm. Yes. Og det, øhm. det, det, det kan man så tage, og så kan man lave alle dem, og så kan man se, at der så er en pæn funktion, der ligesom gør det, og den funktion kan man faktisk bruge til at bestemme den her k-værdi. Men, men regression er altså øh, en anden måde at lave regression på, og det har vi så sådan arbejdet med på det seneste. Næste gang skal vi arbejde med polynomiel regression, hvor der vi så kan fitte med sådan nogle polynomier som det her. Så når vi har datapunkter, der opfører sig sådan her, så kan vi fitte dem. Så det er, det er, sådan set bare et videreudførelse af det, vi har lavet før. Så det var det hele. Potensvækst kan godt være lidt besværligt, specielt fordi det sprogligt meget er sådan noget. Øh, lad os prøve at tage et eksempel her. Så kunne der for eksempel stå, når øh, x vokser med 35%. Øh, hvad bliver da den procentvise vækst? Procentvise vækst i y-værdien. Og så skal vi lige have en funktion selvfølgelig, så vi kan lige tage en funktion f(x) lige med b gange, og b kunne være 12, 12 gange, øh, og så hedder den x opløftet i, lad os sige, at a er 0, 2, 4, bare for et eller andet. Og så kan vi altså regne det her nu. Og det er pointen, at der at k, eller rx, ja, den er jo så 35 øh, 35%. Og vi skal bestemme, hvad er, hvad er ry. Er det er det, vi skal bestemme nu. Og det vi så gør, det er, at vi går ind, og så siger vi, øh, øh, at øh, at k, som jo er lige med, nu er den 1 plus r den er så lige med 1,35 og så har vi at k i aene, så vi har at fra heroppe af, der har vi at ry, altså r y altså er kA'en minus 1. Så vi kan skrive her, R y er så altså lige med k i a, og oh, bliver vi med at lave det der, a minus 1, og nu får jeg slået computeren. Der fik jeg lige trykket på en helt mærkelig tast. Men lad os se, så er det k ka plus 1 Eller ja, hvad var der stod ja, Der stod KA minus 1 Og det var det minus jeg prøvede at trykke på Og så trykkede jeg på look computer I stedet for smart Det er altså at sige, det er 1,35 Opløftet i 0,24 Minus 1 Og det der minus 1 Det er sådan mest for show Men øh, så er det bare lige ind i 1,35 Opløftet i 0,24 det giver så 1,75. 0,75 minus 1, svarende til 0,075, altså 7,5 procent. Så 35 procent stigning i Rx-værdien vil medføre en 7,5 procent stigning i Y-værdien. Så det var det.